Mine damer og herrer, velkommen til den første Matrix Award ceremoni. Og i dag skal vi simpelthen have fundet ud af, hvilke personer, der har fortjent hvilke titler. Vi har for et par timer siden over Skype stemt på, hvem den enkelte person synes skulle vinde de forskellige titler. Og alle de titler, der er nar, inaktiv, stilletype, bailer, jyde, fynbo, københavner, ededolk, sociale, dam, pessimist, attention-whore, blondine, rager, eniselsker, bedrevidende, matrixer, konkurrencemenneske, random person, fugl, guide, cheater, egoist, optimist og dirty mind. Så, den person som så vinder en titel kommer herop, modtager en guldblok med den ønskede titel, de vil være i den her kiste, og holder så en valgfri takketale. Så når det så er sagt, så synes jeg da bare, at vi skal komme i gang. Den første titel er nar. Og der er 3 nomineret til denne titel. Det er Sebert, Trash og Coates. Så det var en ret klar vinder. De 2 andre fik kun 1 eller 2 stemmer, mens personen der vandt ret suverænt er Matrix største nar, og det er vores egen Coates. Yeah. Så fortjent! Så inden du får lov til at holde din takketale, så skal jeg jo lige komme med en lille begrundelse. Så folk synes, at du både på serveren og i Skype-samtalerne godt kan være irriterende, rette på folk, og i hele tiden bare være en stor idiot. En kæmpe nar! Så, Mads, har du en takketale? Ja da. Han har en stor nar. Må jeg få en mikrofon? Ja, du må godt få en mikrofon her. Ja. Nogen bliver født for tidligt. Nogen bliver født for sent. Jeg var heldig. Jeg blev født på min fødselsdag. Giv ham en hånd. Nej, du skal have din pris. Fuck noget lort. Den næste pris er inaktiv, og denne person, eller de 2 personer, som kan vinde denne titel, er Panda og Sebert. Og den ene af de her personer har fået suverænt alle andre stemmer på nær 1, og personen har rent faktisk gået hen og stemt på sig selv. Så Sebert valgte at stemme på sig selv, så titlen den går til Panda. Panda er sjovt nok, som hans titel siger, ikke til stede, så han vil få hans guldblok på et andet tidspunkt. Jeg modtager den fra ham. Nu fordi han modtager den fra ham. Tale. Vil du også holde en tale på vegne af ham? Nej, Ja tak. det er dumt. Jeg ved godt, jeg er en kæmpe idiot. Men det må I fandme undskylde. Også for at jeg har været så inaktiv. Det skal nok blive bedre, men jeg kunne desværre ikke være her i dag. Hej. Den næste kategori har alle stemt på kun en enkelt person. Denne person synes jeg også selv lever op til den titel. Vi snakker om stilletype, og jeg vil gerne have Jult heroppe. Yay! Og han snakker. Her har du en mikrofon, Ja, og hit her med har du mikrofonen. din guldblok. Jeg har ikke andet end at sige en 1000 tak. Det er den her titel, jeg prøver på at få hele tiden, så det er en drøm, der går i opfyldelse. Så nu er du bare attention whore fra nu af. Vise ordet, Jules. Næste titel er nogen på serveren ikke helt sikre om, hvad betyder. Vi snakker om bailer, men alligevel så er det blevet til 3 forskellige nomineringer. Vi har Sagi, Dune og Hero. Vinderen af den her titel er ingen anden end vores egen helt, Hero. Goddammit! Tag din guldblok af din mikrofon. Vil du have en begrundelse, eller ved du godt hvorfor? Jeg har sådan lidt en idé om det. Du er udeblevet for to konkurrencer, som du ellers havde meldt dig til, du godt kunne. Vi snakker måske om lidt bail her, men Jeg bailede jer, men I ved jeg elsker jer. Så mange tak for prisen, et eller andet. Yep. nu går vi så ind og skal have fundet vores jyde, fynbo og københavner. Og vi starter med landet fuld af marker. Så til denne kategori har vi 4 nomineringer. Vi har tre af dem er jyder, og en af dem er københavner. Vi har
René, vi har Jult, vi har mig selv, Crocs, og vi har Kovates. Desværre, Kova, selvom du er sjællænder, så kan du altså ikke vinde jydetitlen, og du er heller ikke den, der har fået flest stemmer. Den, der har fået flest stemmer, er mig selv, så Duen, vil du komme herop og gøre ting? Giv Crocs en hånd, damer og herrer, giv Crocs en hånd. Han er jyde! Så jeg vil gerne holde min takketale, og jeg vil bare sige, at altså... nej. Jo, det har jeg. Ja, fint. Du har fået... Yes, jeg har taget til mig selv. Jeg vil gerne holde en tale. Altså, jeg vil sige, jeg er den største ko-fan, der findes. Og jeg elsker marker og traktorer. Så derfor så synes jeg, at den her titel, den passer helt perfekt på mig. Så er vi kommet til øen mellem de to øer, hvor fynboerne bor. Her. Den er ikke en ø, bare lige... det er lige meget. Det er lige meget. Og her, der har vi tale om faktisk en... det er uafgjort. Der er 3 stemmer på begge personer. Begge personer er til stede i dag, så jeg vil gerne både have Trash og Lava heroppe. Yeah! LOL! Det får vi 2 hver. Vi må dele en får en. Og den som ikke fik en blok, hvis bedes venlig træde frem. Eller et eller andet. Der ligger... Nå, så tager jeg også den her. Skal ikke gøre noget. Skal I holde takketale, Lava? Du var lidt hurtigt nede. Jeg vil gerne holde tale. Okay, her er mikrofonen. Kan jeg lige komme til? Ikke give dem en mikrofon! Jeg kunne ikke gjort det uden mig selv. Sådan! Tak. Vise ord! Københavner! Personen der har vundet den her pris, går som virkelig at hade jyder. Og men der er 2 nominerede. Der er vores egen Kovates. Og så er der mig selv, selvom jeg ikke er københavner. Woo! Så ja, hvem tror jeg har vundet? Det har vores egen Kovates. Jeg er så god, og den her gang får du guldblokken heroppe. Hvad? Tak i tale. Jeg vil bare gerne sige, at jeg elsker køer. Jeg er selv en ko. Sådan. Sådan er så kort. Giv den her en hånd. Næste titel, som jeg sagde lige før, er Ededolk. Og folk på serveren har fundet 2, som de synes spiser meget, når de snakker med dem på Skype. Vi har René An, og vi har Sagi. Woo! Sagi. Og selvom den her har været meget lige, og men det er vores egen tykke Sagi, som har vundet. Jeg kan man sige, nu er der ikke. Altså, du fik 2. Nu du har ikke mikrofon. Hvorfor? Du skal også have en titel. Jeg ved hvorfor. Nå, ja, okay. Citat noget med, at du sagde, at mine forældre har bagt kanelsnegle, jeg har kun spist 10 eller sådan noget. Du er konstant ude at hente yoghurt og alle mulige andre forskellige ting. Du æder pizza og alt muligt. Du skal altid have noget at spise, når du gamer. Derfor. Jeg vil gerne takke min totalt store mave for at kunne rumme alt dette lækre materialer. Mange tak. Næste person er personen, som snakker med alle på serveren. Han er social, og her har vi 4 nominerede. Vi har mig selv, vi har Trash, vi har Kovates, og vi har Sagi. Alle personer på nær 1 har kun fået en enkelt stemme, mens vinderpersonen har fået 2. Og ja, det er mig. Så Duen, vil du komme herop og... Yes! Og så er det Duen tur igen. For satan mig, han god. Så her, skal du give mig den blok? Ja, jeg skal give ham. Se alle sammen. Ja, gå nu ned med dig. Her, Crocs. Fantastisk. Jamen, jeg vil gerne sige tak, fordi jeg er blevet mest sociale nu. Ja, tak. Det er alt, hvad jeg har at sige. Næste person lider af en psykisk sygdom, eller i hvert fald, det kunne man godt tro. Vi snakker om damp. Vi har to personer, som er værdige til denne titel. Vi har René An, og vi har Nufi. Dog fik den ene person kun 1 stemme, så vinderen af denne titel er René An. Wow! Ja! Skal du have en guldblok og mikrofon? Hej. Jeg vil gerne takke min mor for at sådan en awesome søn. Farvel. Stærkt.
Stærkt. Giv den her en bifald. Et bifald. Den næste person er en, som til tider ikke altid er helt optimistisk. Tværtimod, han er faktisk lidt pessimistisk. Vi har to personer, som har spillet på serveren i forholdsvis lang tid. Vi har Saki MC og Kovates. Og vinderen af denne titel er Saki MC. Skal du have din guldblok og en mikrofon? Skal du også have begrundelse? Snart lave en ny prank, jo. Jeg har en mikrofon foran. Ja, begrundelse, tak. Begrundelse. Ja, men du har til tider med at kritisere en del idéer, i stedet for at sige, ja jo, jeg har ikke selv lyst til at være med til det her, så kommer du og siger, fuck en lort idé, det er noget værd pis. Ej, det gider jeg ikke. Du ser sjældent optimistisk på tingene. Du er måske mere en realist, men ja, til tider også lidt negativ. Ja, det er noget lort at sige. Det eneste jeg har at sige, det er, hvorfor kommer jeg med sådan nogle lorte idéer? Det er det eneste. Det er Jeg får ikke godt. engang din mikrofon tilbage. Fair nok. Den næste person kan rigtig godt lide at snakke. 3 af dem kan jeg godt erklære mig lidt enig i, og så en af dem kan jeg ikke helt forstå, hvorfor er der. Vi har Renean, Dune, Kovates, og så til min overraskelse, Jult. Jeg kan godt lide at snakke. Bøsser, hvorfor jeg er nomineret? Hvem har nomineret mig i den her? Hvem skal ned? Og vinderen af denne her kategori er Renean. Igen, nu er jeg glad. Her er din guldblok, den ligger Ja. på den anden side af kisten, og skal du have mikrofon? Nej, jeg gider ikke. Jeg er trying. Den næste titel hedder Blondine, og der har vi Gå op igen, René. igen fire nominerede. Vi har Sebot, vi har Trash, vi har Renan, og vi har Duen. Nej, Og igen? altså Renan, hvorfor gik du ned? Du skal herop igen. Så dum er jeg heller ikke. Ja. Så er der guldblok. Og Begrundelse. Begrundelse, ja. ja, så begrundelse. Folk har nogle gange svært ved at forstå, hvad du egentlig er, du mener. Du er tit meget random, og du stiller tit en del dumme spørgsmål. Og derfor, ja, hvad kan man sige? Blondiner, de er tit dumme, så du må være blond. Jeg tror, du skal oversætte, han forstår det ikke. Det gør jeg da. Jeg er sgu da ikke blondin, jeg er mørkt hår. Han er mørk. Den næste person kan godt have lidt svært ved at styre sit temperament. Han kan nogle gange godt finde på at det man kalder rage quitte. Vi skal simpelthen finde serverens egen rager, og igen har vi 4 nomineret. Vi har Dune, vi har Nufi, vi har Marcel Crux, og vi har Kovates. Og vinderen af denne titel er vores egen Nufi. Den vil jeg faktisk sige, den kommer meget bag på mig. Kommer det meget bag på dig? Skal du have begrundelse? Ja tak, jeg skal også lige have en mikrofon, for jeg skal holde en tale. Jamen, du har fået en mikrofon. Jeg har fået mikrofon, dejligt. Godt. Begrunder bare. Altså, jeg har hørt en lille fugl synge om, at du til et vist splifaløje, der blev du sgu lidt sur, efter du tabte en del gange, og Jeg gik bare meget op i det. du gik meget op i det. Jeg er fandme ikke sur, jeg går bare meget op i tingene, okay? Okay, Jeg gider ikke engang, jeg går bare. Hej. du gør det bare. Rage. Den næste person er måske en lille smule klam. Han kan i hvert fald godt lide tårne, også kendt som Eniser. Vi har 3, der er blevet nomineret. Vi har Doom Gaming, vi har Kovates, og vi har Saki. Og jeg vil sige, at den har været overraskende tæt mellem 2 af personerne, men i sidste ende var det ham, der virkelig elsker Eniser, nemlig Doom Gaming. Vil han venligst komme herop? Enis-kongen! Jamen, jeg gik allerede heroppe, inden du sagde det. Aftalt spil. Så du kommer til at skrive. Yes, guys. Jeg vil gerne sige tak for den her pris. Det her betyder meget for mig. Jeg har arbejdet meget hårdt for den, og I skal ikke vide, at jeg er forsikret ude. Andet har jeg ikke at sige. Den næste person kan rigtig godt lide at have ret, og han tror måske, at han har ret oftere, end han egentlig har.
Saki! Det er vores egen bedrevidende person på serveren, og vi har 3, som er værdige til denne titel. Vi har Marcel Crux, så har vi Hero, og så har vi vores egen Saki MC. Og sidstnævnte var ham, der vandt denne titel. Wow, Saki! Jeg er ikke flere indre tilbage, så nu går. Du Jeg har din tænker egen lidt- mikrofon, du nægtede at give tilbage. Ja, kom så. Hvorfor? Tak, mange tak. Nå, okay. Jamen, Grund til. du har nogle gange svært ved at erkende, at du har tabt en diskussion. Du tror ofte, at du ved meget eller tror at du ved mere end andre. Og det er sådan det, jeg har begrundet. Nu er det begrundelse, men du må gerne holde din takketale nu. Det var en vild begrundelse. Jamen, mange tak. Den næste kategori går virkelig til serveren. Vi skal nemlig have fundet serverens matrixer. Og vi har 3 fra serveren nomineret, og så et kæledyr. Vi har Kovates, vi har Sebot, vi har Saki, og så har vi Sakis æsel, Chester. Og inden vi lige finder ud af det, så er begrundelsen for, at Chester er med, det er fordi han altid er inde på serveren, sjovt nok. Så derfor så valgte en person, som rent faktisk ejer dette kæledyr, at stemme på ham. Men det blev faktisk ejeren af denne kæledyr, som løber med titlen. Saki, vil du komme herop igen? Den er fortjent, Saki, for satan, der har du. Hvad var det, jeg vandt? Du vandt matrixer. Yes! Begrundelse. Du har igennem tiderne bygget de fedeste projekter. Iron Farm, Enderman Farm, Witch Farm. Det er dig, der er hjernen på den her server, og du er den her på det sidste, der nok har været den mest aktive. Derfor. Mange tak. Jeg kan dog ikke tage alt æren selv. Og jeg bliver da nødt til at dele denne guldblok med mit episke æsel, Chester. Som jeg lidt havde håbet på, der vandt den her. Altid frisk på at ride en tur. Mange tak. Det har jeg også oplevet. Den næste titel er en, der virkelig elsker konkurrencer. Vi har 4 nomineret til den her. Vi har Sebot, vi har Marcel Crux, vi har Saki, og vi har Nufi. Denne her har også stået rimelig lige mellem 2 af personerne, men i sidste ende, så var der en enkelt en, som stod. Han starter med Z og ender på Aki. Vil du komme herop for en 3. gang? Sebot! Han ender på hold. Det er faktisk ikke nok. Begrundelse. Jamen, du deltager altid i alle konkurrencer. Du har været med i samtlige Matrix bedste miner, og har også mødt op til alle. Det er også rigtigt. Det er så ikke noget at gøre med konkurrencemenneske, det er bare talent. Og du har ikke bailet ultra hardcore som visse andre, så den her, den er fuldt fortjent. Yes. Altså, hvad kan jeg sige? Selv her har jeg slået jer. Fucking noobs. Jeg har 5 af de her guldblocks. Mange har I? 1. Slut. 1. Jeg har 2. Den næste titel er den mest tilfældige person. Hvis vi skal bruge et engelsk ord, så er det random. Slut nu op på scenen, René. Her har der 3 nomineret. Vi har Kovates, vi har Renan, og vi har Nufi. Og som folk så fint skriver i chatten, så er det vores egen and, der skal herop endnu en gang. Kan du så komme her, René? René for en John. Det var en for en John. Der ligger en guldblok til dig. Ja. Og du vil også gerne have en mikrofon. Jeg har 4. Ja. Hej. Gå væk. Kan vi så få den tale? Kan vi så få den random tale Jeg ved der? ikke, hvad jeg skal sige farvel. Den næste titel er igen noget at gøre med dyr. Og vi har 2 fugle på serveren, men dog er der 3, der er blevet nomineret. Vi har selvfølgelig Dune og Renan, og så var der også nogen, der synes, at Saki virkelig passer ind til den her titel. Dog er det ikke ham, der vandt. Det var vores egen Due. Så vil du ellers komme herop? David! Jeg er flyvende! Du er flyvende. Yes. Mange tak. Den her, den er så god. For satan, dreng. Den her, ikke? Den har jeg ventet nu. Kan I høre? 1, 2, 3. Chester. Chester er her ikke. Jeg vil gerne sige tak for den her pris. Jeg vil gerne sige, at Chester, ikke? Han har været min helt store inspiration. Han er flyvende. Den næste kategori er guide.
Og vi har kun vi har 2 guides på serveren, men alligevel så har vi 3 nominerede. Vi har Lava Guide, Trash Guide og Sebot. Og sidstnævnte valgte altså også at stemme på sig selv. Igen. Så men igen vandt han ikke. Folk synes åbenbart at en guide for affald er det vigtigste. Kan Trash Guide komme herop? Ja. Trash Guide. Han blev kun valgt, fordi ellers så rager han. Skal du også have en mikrofon? Det kunne være dejligt. Der var lige et lille lag spike. Jeg kan bare det shit der. Jeg er fucking god. Sko. Tak. Det rimede. 4. og sidste titel er en som godt kan lide at snyde. En som nogle gange har hacks og andre ting. En som generelt bare ikke er særlig, hvad kan man sige, spiller ærligt. Vi har til en del nomineret til denne her titel. Vi har Panda, Sagi, Dune, Nufi og Sebot. Og vinderen af denne her er vores egen lille X-ray guy, nemlig Nufi. Kan han få et bifald? Jeg synes lige det er gået lidt ned. Han skal ikke have et bifald. Han snyder. Skal du også have en mikrofon? Han skal ikke have lov til at have en tale. Han op, og så går han bag. Hvad sker der? Drenge, jeg har tragisk uheld. Jeg tager gerne en skud. Jeg holder min tale her over det elektroniske... Øde mennesker kan ikke snakke. Nej. Sig stille. Nej, men jeg vil holde min tale. Det må du ikke. Sig Tak stille. til udviklerne af X-Ray. For uden dem, så kunne jeg ikke have gjort det her. Jeg kunne nok godt have fundet ud af at lave det selv, fordi sådan en kæmpe snyder er jeg. Men tak til dem i hvert fald, og de får selvfølgelig min guldblok. Den 3. og sidste pris er en som tænker en del på sig selv. Vi har 5 nomineret til denne her titel. Vi har Kovates, vi har Sagi, vi har Lava, vi har mig selv, Crocs, og vi har Hero. Og vinderen af den her titel kan jeg ikke rigtig forklare, så Sagi MC, vil du her komme herop og få din 6. guldblok? Hvad er vundet? Egoist. Det er ufortjent. Hvorfor? Min forklaring er, at alle andre på nær dig fik 1 stemme, og du fik 2 stemmer, Sagi. Din begrundelse! Du må gerne holde din egoistiske takketale. Jeg ved det. Jeg er en fucking nar. Man kan ikke låne ting af mig. Specielt ikke, når det er at bygge projekter, som folk kan bruge. Det er iblandt Enderman Farm. Stop! Jeg udgår. Næste person, som skal heroppe, er det modsatte af pessimist. Han tænker altid positivt. Han er serverens optimist. Og her er der en del, der er nomineret. Vi har Lava, Nufi, Kovates, Jult, Sagi, Trash og Hero. Og jeg synes vi alle sammen skal vinde den. Og personen som så skal heroppe er en guide, og han dirigerer os så flot udenom Lava. Kan Lava Guide komme heroppe og modtage optimistprisen? Fortjent! Jeg er så fucking glad, mand. Yeah, bro, yeah. Tag blokken, Lava, blok. Tak. Vil du også have en mikrofon? Nej, okay. Jeg har allerede sagt det til mig. Fortjent. Så er vi kommet til den aller sidste titel. Personen som skal vinde denne her, kan måske godt finde på at komme med lidt klamme kommentarer. Han kan godt være lidt dirty. Og personen som skal have denne Dirty Mind titel er en af disse 3. Det er enten Doom Gaming, Sebot eller mig selv, Crocs. Og personen som har vundet kan rigtig godt lide de voksne sider. Så Sebot, vil du venligst komme herop? Klammes. Nej, hvordan kan jeg ikke vinde den? Ja. Hvordan kan Crocs ikke vinde den? Jeg har gjort det. Sådan der. Ja, men det var det. Altså, ja. Hej. De kunne høre dig. Så Stærkt. er alle
25 priser uddelt. En enkelt pris vandt 2 personer, og jeg håber alle er tilfredse med hvad de har vundet. Vi takker af for første Matrix Award ceremoni. Sagi blærer sammen med alle de guldblokke han har vundet. Jeg kan ikke engang være, jeg har en mere. Du har en mere, du fylder simpelthen så meget af dit fede dyr. Kovates, han står der og er klar til at slå mig ihjel. Så når det så er sagt, farvel.